forsøg, når nu vi har set så mange andre steder, at det ikke virker? Vores synspunkt det er, at der er synergi, men det andet er, at man kan holde sig på kunderne ved at tilbyde både forsikring og bank. Og på papiret er det sådan set en rigtig idé. I praksis ser det altså ikke ud til, at det virker. Han står alene med den idé. Der er ikke andre i branchen, der forfølger den idé, og nu har han foreløbig indkasseret det her frygtelige tab på hans bankvirksomhed. Hvordan er ejerstrukturen i almindelig brand egentlig skruet sammen? Hvad siger cheferne og også Bo Mortensens chefer til det her? Ja, de er formentlig ikke særlig glade for det, men han er jo begunstiget af, at han ligesom andre i beskæftigede brancher har en forening som sin chef. Han er ejet af hans medlemmer. Det samme ser vi jo i Nykredit, og vi ser det også i Tryg. Og det gør altså, at man kan tillade sig væsentligt flere fejl, uden at man nødvendigvis får hugget hovedet af. Og det er sandsynligvis det, som Bo Mortensen skal være glad for i øjeblikket. Og så en vurdering fra Niels Lunde. Tak skal du have. Dermed går vi videre til